Lucia. Njam, njam, njam. Ja, evo Lucia još. Još Lucia. Lucia, mora Lucia. Lucia. Ja, Lucia. Hvis du går ind i stemmeboksen i morgen, hvis vi forestiller os, at ingen kigger over skulderen, bare fuldstændig gør, hvad du vil. Hvem vil du så stemme på? Lucia. Der kom bare ud af munden på mig, så vil jeg stemme på Socialdemokraterne. Og så måtte jeg jo bare give min makker ret i, det giver ikke været mening at være med SF. Vedi, mi ama mamma Lucia, vedi. Mamma Lucia. Mamma Lucia. Miralem Lucia. Miralem Lucia. Det sker ikke lige der. Det er en anledning til for mig at genoverveje, hvor jeg politisk var placeret. Fordi der var helt åbenlyst noget, som jeg Ja, Miralem Lucia. Miralem Lucia. Ja, Miralem Lucia. Nećemo se sad smijati, sad rucamo. Sad rucamo. Moja Lucia, Miralem. Jeg har altid stadig sagt, aldrig livet, det kommer aldrig til at ske. Jeg må jo fri af spillerne. Jeg kan ikke ydmygt erkende, at det er det, der Kings is me. Lucia, Miralem Lucia. Lucia. Det piner mig ikke så meget at stå her og snakke med dig. Det værste, det er din telefonopkald og de hånende sms'er fra folk, jeg har kendt i 10-15 år, som altid har sagt, ja, Mathias, du er ude på venstrefløjen, når du nu engang vokser op. Ja, Lucia. Lucia, mora Lucia. Så flippede fuldstændig ud over, hvad jeg har sagt. Og nu står jeg så her. Men vi har faktisk en telefon. Ja, what say? To se smukneš tako. To se smukneš tako. Pepo. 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 Ja. Pepo, Miralem Lucia. Lucia. Evo, još svi. Još. Pa nemoj puhat tako. Kako se rekao? Treba se da igrati. Ja, ne znam se igrati. Lucia. Lucia. Og hvor længe går der før en tidligere Lucia. partifæller så ikke Lucia. kigger skævt til en? Hvad kan Mathias Venstre? Man kan sige, at netop fordi, at det er jo spørgsmålet, at hvis venstrefløj jo alle sammen er socialister, altså Enhedslisten og SF og Socialdemokratiet, deler man jo en værdimæssigt fællesskab. Og det vil sige, at diskussionen handler jo om, hvordan forandrer man bedst samfundet i socialistisk retning. Og derfor kan man sige, at jeg har egentlig ikke specielt oplevet... Polako, Miralem, polako, Lucia. Polako, Lucia. Nemoj se sad igrati. Ja, sad se ruča. Pa se pava. Što si se lutio? Što si se lutio? Evo, Lucia. Pernille, tak fordi at vi måtte ringe dig op. Mathias, du siger selv, at... Ja si se smrku nešto. Što si lud? Evo. Evo. Med den nye beslutning. Det er da helvede, Mathias. Hvorfor det? Hvordan har de 3 uger været? Ja, du skal tænke på, at jeg har været med af alt, hvad der kan krybe og gå på den danske politiske venstrefløj. Jeg har simpelthen en lang track record. Jeg er med. Miralem, Lucia. Lucia. Må erkende og blive sure efter at sige, at jeg er medlem af et forkert parti. Miralem, Lucia. Det kan selvfølgelig være at bare sætte mig hjem i sofaen og betale min partikontingent og stemme fuldstændig ud af samfundsdebatten. Men jeg kan simpelthen, jeg vil ikke kunne holde ud at skulle betale partikontingent bare for at undgå den her runde igen. Pa sad ćeš plavat još malo, ja. At den her rejse fra kommunisterne til nu, og så 2 hop undervejs, og nu Socialdemokratiet, hvad er det? Miralem, Eller din personlige vidi da priskas. Njam. Ja, Lucia. Og for politisk holdning, ligesom